og jeg er lige velkommen til den her video. I dag så skal vi prøve at spille noget Fortnite Betrayal. Og jeg er ikke særlig god på, jeg spiller på en computer lige nu, jeg plejer at spille på PlayStation. Så men jeg spiller Simpsons event. Jeg har en dag, 6 timer, 3 minutter og 50 sekunder til at komme i level 62. Så det bliver fedt. Og så skal vi bare prøve at komme op, eller jeg skal bare prøve at komme op i level 52. Det der så jeg ikke kan lide. Der er lige nogen, der sendte noget til mig. Og den er lidt langsom. Nå. Hvorfor alle det? Altså jeg kan godt lide at lande i library landing. Jeg spear rifle. Jeg vil selv sige, at jeg er god nok med spear rifle. Selv på computer. Jeg kan ikke lide den der. Jeg har ikke aim assist, så den bliver lidt større her, som man har på computer. Nej, PlayStation. Okay. Go. Okay, 3 levels. Nej, 3 kills. Det er en dårlig shotgun. Den har kun 2 skud. Og så skal den reloade den. Jeg synes, det ville allerede have 5.000 guldære. Det er faktisk godt nok. Jeg kan se noget, jeg kan høre noget. Oh shit. Jeg tror, vi fik fart med den. En blå. Den her, den er virkelig god, for man har 16 skud, før man skal reload seriøst. Det er jo fedt. Laffy Taffy, eller hvad det hedder. Så jeg ser, hvorfor de er henne. Jeg kan ikke ramme noget som helst seriøst. Ja, easy. Au. Det var faktisk sygt, at jeg ikke døde af.
konsolen skulle være lidt lille. Ej, hvis den kun har 2 skud. Ej, okay, godt. Jeg har skudt 6 gange, før den skal lige låse. Det er fint nok. Okay, du er lige. Den er lige. Først win for i dag. Det var faktisk nemt nok. Jeg prøver bare igen. Ja, det er ikke så godt. Jeg har 7. Altså, det er faktisk ikke så meget forskel til andre, men det er stadig godt nok. Lige før så prøvede jeg at se, om jeg kunne connecte min controller til min computer. Hvordan så troede jeg stadig, at jeg gad for lidt aim assist. Men så blev den bare ved med at cancel min, altså stoppe min video. Det var sindssygt irriterende. Ej, jeg har forbi down. Okay, vi har speed rifle igen. Nej, det er faktisk ikke særlig godt at lande der nu. Fordi at allerførst, jeg har crown, så jeg gider ikke dø. Og der lander også sindssygt mange mennesker derovre lige nu. Så jeg lander bare herover i stedet for. Ja, det er over. Iskill. Jeg kommer nu seriøst. Hvis jeg kan ikke ramme. Okay, 2. Ja, nu har jeg Evil Homer. Jeg har ikke mere ammo. Kom der. Og så har vi stået op og have noget skød. Ja, det var godt. Fuck, det var seriøst. Oh my god, det var så sindssygt godt seriøst. Fuck, det der var heldigt, at jeg lige fik den. Ellers havde jeg været dum, hvis jeg ikke havde fået den. Jeg ved godt, det er dumt, at jeg har det her. Men så nu har man lidt mere speed på, føler jeg. Det kan være, at jeg vinder igen. Yeah! Der er 7 tilbage. Hvis man ikke tæller mig med, så er der kun 6.
Spear Rifle, det er min yndlingsgun. Så hvis jeg får sådan en Mythic... Spear Rifle, det er min anden yndlings. Jeg har en gun, som jeg synes er bedre. Ja, der er 3 andre end mig tilbage. Der er chance for, at jeg vinder det her igen. Hvis jeg får en mere crown win, så jeg har sat min crown. Den er ikke lidt trouble for død. Ja. Man kan ikke bygge. Nej. Jeg mangler seriøst et kill. Hvis man kunne bygge, så havde jeg dræbt ham. Det er det, som jeg ikke kan lide ved Blitz Trail. Det er at... jeg skulle have claimet mit Evil Homer, så skulle jeg have den på... Sorry. Jeg tager bare det der game hurtigt. Og jeg er i level 62. Ja. Jeg skal prøve at komme op. I level 67. Ja, jeg prøver at komme op i level 67. Please spear rifle. Yeah. Ja, tak. Ja, allerede et kill. Godt. Jeg synes altid, det er meget nemmere at ramme, når det man tager den her. Se der. Nu har jeg bare brugt det. Men hvorfor kan man ikke bygge? Jeg kan ikke. Seriøst, det var pinligt. Altså... Kondens til den. Og så går man herned. Og så kan jeg claim Evil Homer. Damn. Fuck, det var dejligt. Nu skal jeg bare level op 2 gange her. 2 gange der. 2 gange her. Så jeg skal have 2, 4, 6, 8. 8 levels mere om. Så jeg skal bare level 70, når det så er. Ja. Så jeg prøver lige at ringe til mine venner, så om han kan være med. Du se. Og han kunne ikke spille. Han kan måske senere. Måske. Evil Homer. Damn, det er crazy, seriøst. Det er low-key crazy.
Det var ikke et særlig godt game, det lige før. Og vi er allerede der. Det er dårligt at lande der nu. Fordi der er mange folk, der kommer til at lande lige der. Men vi flyver lige over den her. Så jeg siger bum. Det her kan de der Steel Bubbles, hvad det hedder. Steel Junior. Easy. Hvis der ikke gider være med i en video på et eller andet tidspunkt, så kan I bare skrive jeres navn i Fortnite nede i kommentaren. Og så husker jeg at læse kommentarerne hver dag, hvis det er der overhovedet kommer nogen. Men jeg bliver ved med at tjekke hver dag, og så håber jeg, at vi måske ses på et tidspunkt, når det er, hvis det er. Okay, teamet de der to, eller hvad? Easy. Fordi jeg er bag dig. Ja, nemt. Det var faktisk sygt nok, at vi fik den her. Det er det som mit eneste long range våben, jeg har. Au, for helvede. Fuck, seriøst, det er så træls, man ikke kan freaking bygge seriøst. Yes. Det er så godt det der, det er så godt det der. Oh my god, jeg er lykkelig over for det der, seriøst. Jeg er så lykkelig. Give me this crown, buddy. Bro, holy fuck.
jeg 8. Damn! Damn, jeg fik 24.000 XP, bare det. Og jeg er også kommet level op. Oh my god, det der var crazy. Men jeg tror, hvis det var det for den her video, så tror jeg, vi ses. Bye.